Den sidste sikkerhedsbriefing er i gang her ombord på prammen, som skal sejle det her store fundament ud. Det skal placeres over ved Falstersiden, og vi står nu på Masned Ø. Vi skal følge hele operationen, hvor den bliver sejlet ud og skal sænkes på sin plads. Velkommen til Vi bygger forbindelsen. Den nye Storstrømsbro bliver Danmarks tredje største bro og skal på sine 4 km via Masned Ø forbinde Sjælland og Falster. Byggeriet begyndte i 2018 med etablering af 2 store byggepladser, en på hver side, og det forventes, at de første biler kan køre over i 2023 og de første tog i 2024. Den nye Storstrømsbro bliver bygget som erstatning for den gamle, fordi hele forbindelsen mellem København og Hamborg skal opgraderes, så det står klar, når tunnelen under Femern Bælt er bygget færdig. Det, der skal ske her i dag, det er den her store pram, der ligger her. Den er lastet med en plint, som mange vil kalde brofundament. Ja. Den skal en af dagene ned på bunden. Men i første omgang, så kan man sige, at nu er vi nået til step 2. Det er at få den her pram ud til vores katamaran, som allerede ligger derude. Det er meget præcist over på det, der hedder pit 20. Pit 20 betyder, at det er det areal, hvor hvad det hedder plint nummer 20S. Det er den, der står deroppe på kranen, skal placeres. Ja. Step 2 er at få den her ind imellem kranbenene, og helt præcis, og det her bruger vi de 3 slæbebåde, der ligger herude til. Det er et britisk towing company, der hedder GSS, der er hjemmehørende i Skotland. Personligt vil jeg være ombord som advisor eller supervisor på den blå, der den første, der hedder TSAF, som er lead tog. Nu kan jeg se, at I allerede er ved at tage trosserne ja. til prammen her. Ja, ja. Jeg skal skynde mig ombord. Ja. Så. Og du får det egentlig til at lyde op meget simpelt. Er der noget derude, som kan ligesom blive et problem, eller som noget, I skal håndtere? Altså, vejrparametrene er ekstremt vigtige, og vi har nogle meget vigtige vejrparametre, vi skal følge. Især på den store katamarankran. Der må for eksempel ikke være over 0,25 meter strøm per sekund. Vi arbejder ikke mere end 10 meter per sekund, for den er enormt vindfølsom og har ikke ret stor dybgang. Den her, den er meget tung, så i forhold til vind og strøm, der skal vi være sikre på, at vi manøvrerer og flytter den helt rigtigt. Hvordan ser det så ud i dag med strøm og vind? Det ser fint ud for den her pram. Det kan blæse op til 8 meter per sekund. Og hvis alt er vel, så skal vi ikke ud og hente den igen. Og det regner vi selvfølgelig med, at det er. Der har været store forberedelser foran det her. Og man siger, at det man kalder, hvad det hedder, pitten, er skide godt forberedt simpelthen. Den ligger fuldstændig plant. Pitten, det er det sted, hvor den skal stå pitten, på havbunden. Det er den platform, den skal stå på, som er mange, mange tons grus, sten og skærver. Jeg tror, der ligger en 3-4.000 tons på den her. Hvor langt når I i dag? Vi når at få den her ud. Vi når at få løftet plinten. Vi når at få prammen væk og ind igen. Og så i morgen kan vi så hente katamarankranen. Nu er vi så kommet hele vejen over Storstrømmen og altså over på Falstersiden, og som man kan se her, er de nu ved at prøve at buksere den her kæmpe klods ind under kranen, som altså så skal løfte ned på sin position. For det første er det jo et stort fundament, og det vejer mange tons, og når det kommer ned og rammer vandet, jeg kan se, det er ikke helt nede nu, så begynder strømmen at tage den også. Så skal de passe på at styre den hele tiden, så den ikke drejer rundt for dem. Man skal virkelig vide, hvad man gør, og der ligger mange timers arbejde planlægning forud for det her. For altså, hvordan skal den ballasteres, prammen, og hvordan skal trosserne, og hvem skal hive i hvad, og alle sådan ting. Ja. Chain of command, det er meget vigtigt. Ja, det ser umiddelbart meget simpelt ud, jo. men det er også, fordi det er gennemtænkt. Ja. Skal stå, så den passer i aksen, i linjen for broen. Ja. Altså, skal vi zigzag, når vi skal køre på broen. Det går ikke. Ja. Og så står der nogen inde på land og skyder ud også for at se, at den står det rigtige sted. Der er nogle antenner oppe på toppen af den, nogle GPS-antenner, man også kan bruge til at måle den ind med. Så det kommer til at stå helt præcis. Yes. Men når man går i gang med sådan en opgave her, så er der altså med stor tidsmargen. Altså man siger, det kan tage 6 timer, men det kan måske også tage 24. Ja, derfor kigger man også frem, man har et vindue på op til 3 dage, hvor det her ting skal foregå. Og der er nogle ting, der skal opfyldes før. I var her tidligere var inde, og det der hedder go-no-go-møde. Og der bestemmer man så, er vi stadigvæk, har vi opfyldt alle kravene for, med vind og med strøm og med bølger og alt muligt andet. Og 3 dage frem?
For at være helt sikker. Så kigger man vinduet, så man er sikker på, at man kan få udført det her. Hvis der sker går et eller andet galt. Ja, ja. Fordi at det er jo ikke sådan at lige at tage sådan en stor klods der. Nej. Og så forsamle den op igen. Er den kommet på plads nu? Nu er den på plads, ja. Det er den. Nøjagtigt, som vi gerne vil have den. Men man kan se, at der går nogle folk rundt deroppe og piller lige nu. Hvad er det, de laver? De er i gang med at klargøre løfteågene. Og det går meget, meget langsomt, fordi der er jo kæmpemæssigt vejersystem. Og den kan løfte kæmpemæssigt vægte. Det er en meget, meget, meget stor flydekran, den her. Løfter op til 2.450 tons. Det, der sker nu her, det er, at de er i gang med at sænke løfteågene. Og så klapper man dem ud til siden, og så løfter man på indersiden af den her store plint. Der er så nogle lifting locks, også nogle løftebeslag, ja. Hvor de klapper ud mod siderne, og når det er klar, så begynder de at løfte. Det tager som cirka 1,5 meter per time, og derefter så går der cirka 3 timer, 2,5-3 timer. Med at løfte? Med at løfte den så højt op, at vi kan få prammen fri sikkert. Hvorfor går det så langsomt? Ja, det er fordi, det har noget med heavy lift at gøre. Netop fordi, at når man laver heavy lift, så har man mange vejer på, der kører rundt i cirkler, i kæmpe taljer. Og så når man begynder at løfte, så går det langsomt, fordi man skal køre mange gange længere end vejernes længde for at løfte, ja. hvis man kan sige det på den måde. Så det er en utrolig lav gearing? Jo, det er en lav gearing, det er rigtigt udtrykt. Man løfter med? Ja, det er det, ja. Så det er få centimeter, ja. Meget langsomt? Ja, det er det, ja. Og det skal også løftes så meget, at den er fri af alle obstruktioner, så vi kan trække prammen ud bagefter, ikke? Det er jo en tung ting, den vejer 1.800 tons, den her plint, og er ikke meget påvirket af vind og strøm. Og skulle der blive lidt drift i det, så kan man stadigvæk justere hele katamarankranen ved hjælp af bøjerne og de fortøjninger, der ligger der. Så det, jeg har ansvaret for nu her, det er at få prampen ud igen. Ja. Og tilbage til Vordingborg. Det skulle gerne kunne lade sig gøre i dag. Og så i morgen, så henter vi så den store katamarankran der og lægger den ind i Vordingborg igen. Og når den er fast fortøjet, så er mit ansvar afsluttet for den her gang. Og så kan jeg tage hjem og holde weekend. Så er den her del af sagaen afsluttet, ikke? Så er der en milepæl mere på plads. Det er nogle vigtige milepæle, hver gang vi sætter en plint.